stadig. KBH er min by, så KT rykker aldrig. Jeg er her til byen, den brænder ned som den mulatte Superman, der viser læg sit hvilested. Jeg har brødre, der bliver for evigt. Fankeste smutter tidligt. Piger, der meldes ledigt. Flow, der er køredygtigt. En, der kæmper ihærdigt. Indtil succes er værdigt. Yep. Check it, min stil er ukendt. Men jeg bliver ved til de dage, hvor byen ved, at jeg den, der ikke falder let. Holder mine chancer tæt. Fortid bliver aldrig glemt. Så hvis du tror, du kunne, så prøv at stoppe mig nu. Falske dukker med utroværdige udsagn. Praktiserer deres had, men stadig uden gavn. Indre byer, sprøde kvinder, sletter værste savn. Min loyalitet for denne by kan kun forklares brav. Hvor end jeg ender hen, kalder byen med